I dag der har jeg min elskede Shimano Lizette med i den lette udgave. 3-12 gram. Og den der bandit, der vejer 10 gram. Så det er helt fint. Og den fisk her, den stod altså herinde til på land. Mellem flere ting. Jeg er selvfølgelig lidt skab, fordi blenderen stikker jo helt op i overfladen, men det er også tit herinde fisken, de gemmer sig. Der var en frisk vind udefra, der gør det lidt svært at holde den linje, man gerne vil. Den landede faktisk lige, eller den hoppede på næsten i udkanten. Lige da den landede, det var det jeg ville sige. Men der er jo en masse planter her. Og faktisk den over mål. Sådan en plaske der lidt derhen. Ja ja, det er den. Den er fin. Her fra Mike Alstrøm. Ja, det er fedt. Går lige lidt ud fra de planter der. Den ikke bruger sig. Det var da en god størrelse til at starte på. Ui. Det ser ud til, at den er rigtig fin kort derude i spidsen. Den er faktisk fri nu, så så vidt jeg kan se der. Jeg prøver at tage den. Åh, rolig. Hvor skal den anden hej? Hvor væk var den? Hvis jeg ikke er styrkammerat. Nu er der sådan en mellem 45 og 50, tænker jeg. Skal jeg bare lige finde wobleren. Hvor blæger den? Den godt. Det var et godt hug.
de havler hver dag med ja, drivende sky og en frisk vind. Det er lige noget, der passer. Nu har de et problem. Nu tør de ikke sejle hjem, fordi vejret det er for heftigt. Kom jeg til at slukke. Jeg havde glemt, at jeg havde tændt det, men det går nok. Ja, er nok på den her. Så hopper den af. Nå. Det er jo, hvad der kan ske. Ja, det var lidt ærgerligt, jeg lige kom, havde glemt, at jeg havde tændt kameraet der. Det var ellers fint. Ja, det har jeg opholdt før, så det er der ikke nok at ved. Nej, den hopper også af. Det var ellers så god. Der er gode fisk her i dag. Den har en makker. Den vind her, den gør bare svært. Ha ha ha!
bare fisker, og de er gode. Og den er også stor, den her. Den er faktisk rigtig fin. Hold kæft, man, den er fin, den her. Den er over 50. Oj, det er en god fisk. Til mig da. Den ikke kommer den nu. Ja da! Godt. Wow! Ej, hvor er den flot, den her, mand. Jeg går lige ind til kanten. Klart, når den sidder dernede. Ah, kron. Åh, den bløder, den der. Den tror jeg, at jeg tager med hjem. Jo. Sæt vel sådan en fisk. Nej, det går ikke, den bløder. Man kan da også fange det hele, bare man lige skal tørre linsen af. Jo jo. Nå, men den har en makker. Derudover, det var godt nok en vild fest, det der. Thank you.
den var kort i forreste gælde. Ja, og den og der rendte jo blod ud fra gælden, ja, så det var ikke så godt. Så måtte den jo komme med hjem. Tænker jeg. Det er nok. En bedre en. Den skal bare herhen hurtigt. Den smolt. Siden af.
godt nok et ringkast, det der. Det var slet ikke der, det skulle ligge. Ui! Der var en der. Jeg fik et chok. Det var sgu over mål, den der. Der er en her. Og lige ind i røven af den her. Den var ikke så topstor igen. Nå, der er der fisk lige her. Prøv lige at køre den en anelse langsommere. Se om vi er lidt hurtigere nu. Der var en efter igen, men den var ikke så stor. Noget før. Nu fik jeg et chok igen. Thank you.
trods alt. Jeg mærker lige sådan en lille nyk. Det er så fedt ud, det der. Der var der godt nok. Nå, jeg bliver nok nødt til at gå videre. Den kan jeg komme tilbage til. Det var da nok godt nok, hvis man kastede et andet sted. Selv på hvor mange jeg har fanget efterhånden. Så er min fisketur slut. Og det gik jo fremragende i dag. Fik fanget en masse fisk. Ja, jeg måtte tage den største med hjem på den lige knap 60 cm, på grund af, at den var krogt nede i den forreste gælde. Jeg kunne allerede se, at den blødte, da jeg skulle tage krogen ud, så den kom med hjem. Men det er lidt sjovt med det der sommerfiskeri. Mange siger jo, at det skal være om morgenen, eller om aftenen, eller om natten. Og så helst nogle store wobler af det hele. Det passer altså ikke. Den her 10 gram i modvind, den kaster lige så godt som en fluefisker, ja, på en god dag. Ikke særlig langt. Og hvad kan man så fange? Man kan fange sådan en her. Og en hel masse andre, som var knap så lange. Men jeg har haft en super god dag, så det kan bestemt lade sig gøre at fange fisk om sommeren om dagen.